Ja, jeg har så om trigonometri, og jeg skal definere cosinus, sinus og tangent. Og til det har jeg lavet en enhedscirkel, som er en cirkel inde i koordinatsystemet. Cirklen her, den vil aldrig gå længere ud end 1 på henholdsvis x-aksen og y-aksen. Herude har vi vinklen 0, vinklen 90, vinklen 180 og vinklen 270. Inde i cirklen har jeg tegnet trekant, og trekanten her er et eksempel på for eksempel vinklen 40 grader. Så vi har tegnet vinklen på 40 grader ud til et retningspunkt. Når vi så skal finde cosinus til, så går vi ud af x-aksen for at finde den værdi. Så vi går op til retningspunktet, og ned til x-aksen, hvor vi finder cosinus til 40 grader. Og det samme op ad y-aksen for at finde sinus, så går vi op til retningspunktet, og herud til y-aksen for at finde sinus til 40. Og så skal vi så definere tangent. Og tangent er forholdet mellem sinus og cosinus. Og den står her, at tangent til v er lige med sinus til v divideret med cosinus til v. Men nu er det sådan, at vi kan ikke finde tangent for henholdsvis vinklen 90 og 270. Og det er simpelthen fordi, at her er cosinus lige 0 for de her vinkler. Og vi ved, at vi ikke kan dividere med 0, så det kan vi simpelthen ikke finde tangent til 90 og 270. Hvis man kun kender cosinus, sinus og tangent, som altså er et tal under 1, så kan man bruge den og sætte den ind i noget, man kan finde på lommeregneren, som hedder cosinus minus første er det samme som sinus og tangent. Og her vil vi altså få vinklen ud af det. Nu skal jeg bevise cosinusrelationerne. Og til det har jeg tegnet trekant, som hedder trekant A, B og C. Så siden her hedder jeg selvfølgelig C, og siden her hedder B, og siden her hedder A. Ned igennem trekanten har jeg tegnet en højde, altså højden til A. Og det punkt hernede, hvor den rammer, har jeg kaldt D. Siden her har jeg så valgt at kalde X, og så siden her hedder naturligvis A minus X. Det jeg vil starte med, det er at bruge Pythagoras på den ene af trekanterne her. Og det kan jeg gøre, fordi trekanten her er retvinklet. Så på trekant A og B, D, der vil jeg bruge Pythagoras. Og Pythagoras siger, A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Så det jeg har gjort her, det er, at jeg vil finde siden C, som jeg har skrevet her. Og så har jeg brugt A minus X i anden plus HA i anden. Når vi har sådan en parentes her med i anden ude foran, eller bagefter, så ved vi, at det her det er kvadratsætning 2. Og det ved vi, fordi der står minus herinde. Så når man har en kvadratsætning, så vil det altså være det første tal i anden plus det første tal i anden minus det dobbeltprodukt. Det samme som jeg har gjort hernede. Og så har jeg selvfølgelig plusset højden til A i anden er lige med C i anden. Det næste jeg så vil gøre, det er at finde et udtryk for HA. Det har jeg brugt ved at bruge igen Pythagoras for at finde siden B. Så hvis vi går herover, så vil den hedde X i anden plus HA i anden er lige med B i anden. Men nu skulle vi jo finde et udtryk for HA i anden, så det gør vi simpelthen bare ved at isolere HA. Og det gør vi ved at minus X i anden på begge sider. Så nu hedder HA i anden i stedet for B i anden minus X i anden. Nu har vi fundet et nyt udtryk for HA, som jeg har skrevet her. Og det vi så skal gøre, det er at skrive den ind i formlen, som vi udledte lige før. Så nu kommer den til at hedde A i anden plus X i anden minus 2AX. Og så i stedet for HA i anden, så hedder den plus B i anden minus X i anden er lige med C i anden. Nu har vi jo så et minus x i anden og et plus x i anden, og det betyder, at de går ud med hinanden. Herinde har vi så et x mere, og det kunne være rart, hvis vi fik lavet et nyt udtryk for det, fordi x indgår ikke i cosinusrelationerne. Nu skal vi finde et nyt udtryk for x, og vi ved, at i en retvinklet trekant, der gælder det, at cosinus til c er lige med den postliggende katete divideret med hypotenusen. Så det er det samme, jeg har gjort herovre, hvor der står cosinus til c er lige med den postliggende, som er x, divideret med b, som er kateten her i trekant A, C, D.
Ja, og vi skulle finde et udtryk for x, så derfor så isolerer vi simpelthen bare x i den her, hvor at vi ganger med b på begge sider, så vi får cosinus til c gange b er lige med x. Nu indsætter vi vores nye værdi for x i den her formel fra sidst. Så nu kommer den til at hedde a i anden minus 2a, og så i stedet for at skrive x, så skriver vi den formel, vi fik herovre, altså gange cosinus til c gange b plus b i anden er lige med c i anden. Den her, den ligner selvfølgelig ikke særlig meget den formel, vi kender for cosinusrelationerne. Derfor skal vi bare lave lidt om på den. Så vi har c i anden er lige med a i anden plus b i anden kan vi jo lige så godt rykke herover. Så har vi minus 2a, og så kan vi rykke b herover, for det er lige meget hvilken måde man ganger på. Så vi har b her gange cosinus til c. Og så tror jeg, vi er ved at være der.